Velkommen tilbage. Jeg kan lige vise, hvad jeg har gjort. Jeg har været rundt og samlet alle deres ting ind og sådan noget. Jeg har ikke solgt det nu faktisk, det skal jeg lige have gjort. Sælg, og så hurtigt så sælger vi sgu alt det her junk her. Jeg skal ikke bruge sådan en skid. Sådan der. Jeg beholder alle det her bjørneting og sådan noget. Det jeg har gjort, det er, at jeg hen under stationsopgraderingen, der har været inde og opgradere forstærkninger i nord. Jeg har været inde og opgradere minefelt i nord. Jeg har været inde og sætte brandfælder i vest og sådan noget op, og det bliver pissegodt. Det koster alt sammen lidt. Jeg ved ikke, jeg har stadig tænkt, at så længe jeg holder mig over 100.000, så er det fint nok. Hvis jeg bare gør det sværere for dem at komme tæt på, så er det vel lækkert nok. Så nu tager jeg den her. Nu bruger vi lige de penge på den her også. Så gør den det, at den opgraderer murene, så de ikke kan komme over dem. Prøv at se der. 3, 2, 1, bup! Sådan der. Så har de svært ved at komme over dem og sådan noget. Og det er frækt, og det er dejligt. Fordi så kan jeg nemmere skyde dem, inden de når at komme for tæt på. Men han lytter og kalder stadig ham der, Mongolasen. Skal vi høre, hvad han siger? Who are you? What do you want from me? Do you not realize the honor we have bestowed upon you? Trying to kill me by feeding me to a beast is an honor? That was no beast. That was an awakened. One of the chosen of Yalung. Clearly you have much to learn, my child. There is nothing you could teach that I need to learn. Maybe so, but you are no longer allowed to pollute this sacred place. We know you are here to take our relic, and the Brothers of the Night are coming for you. You cannot hide. We will find you. You cannot escape. We will shoot you down. You cannot call for help. The signals are jammed. I own you. Yes. Yeah, whatever, freak. Gotta find a way to get past these jammers and call for help. Okay. Vi skal ud og finde de der jammers. Sluk for signalblokering. Så det er jo det, vi gør nu. Lad os sidste på kort en gang. Der er mange. Nå, hvad er det her egentlig? Opgraderingsopgave. Stjæl disciplins fragtbil og kør tilbage til relæstationen. Gennemfør den mission for at låse op for forstærkning og vestopgradering til relæstationen. Skal vi ikke lige tage sådan en, fordi at jeg tænker lidt, hvis vi bare går for meget main mission. Jeg skal lige undersøge det her nedstyrtningssted i stedet for åbenbart. Så nu gør vi bare det. Jeg har en største maskingevær med alligevel, så jeg så kan ikke gøre en skid. Jeg ved godt, det var ikke det, jeg havde tænkt mig, men lad os prøve lige at tage den her så. Nu har jeg jo opgraderet stationen en del, så jeg vil lige snigmyre, der er en masse mennesker her. Det er der ikke noget galt i. Der er ikke en eneste hernede endnu. Jeg kan ikke lave ildpil, desværre. Der er en truck, der er røget ud over kanten her, og har lavet olieshatter ud over det hele. Jeg kan sætte ild til, hvis jeg har lyst. Er I sikre på det? Så fortæl mig, hvor jeg er henne. Fucking bøser. Jeg kan til gengæld snige mig ind på dem og dræbe dem very slowly. Jeg troede, I vidste, hvor jeg var henne. Gennem Snow and Darkness. Abekat. Okay, han er også alene. Nå, men lad os se, hvad der er, de har smidt hernede. Detect
Directive er bedre til en til alle lejepersoner fokus, at den eneste metode til at bevare radarkontakt i dag er samtidig forhindre CIA i at lytte med hele tiden at have signalblokeringer på de resterende antenner, så dem under hver eneste metode, de må ikke gå ned, for så bliver vores mission kompromitteret. Okay. Fair nok, og nu har jeg jo så kortet over det, og jeg kan jo lige tage alle de her labaner her, lige at søge dem lidt. Der kan også se, at der ligger noget granatguff her, eller mere snit i derovre. Så jeg slår generatorerne til signalblokeringen fra. Okay, det virker som en rimelig simpel opgave, mindre der bare... Okay, der er 800 meter, jeg tror lige, vi tager den der knallert herovre, du. Men jeg fandt nemlig et kort over signalblokering. Det står heroppe under mit profilbillede. Det er ikke profilbillede. Webcam. Så det må I lige... Jeg skal nok prøve at sige det, hvis det er. Generator slået fra 0-3. Okay, vi skal den her vej. Jeg elsker det her, det scenarie med, at man styrter ned og ikke har noget til at starte med. Så lige så stille, du ved, opnår mere og mere og har flere våben og sådan noget, og kan klare større ting. Og i starten skal man bare være virkelig sky og gemme sig for alting. Og nu er det bare sådan, at du give a shit. Bare brag igennem dem. Så, altså, jeg vil gerne snige mig ind på dem med buepil, hvis det kan lade sig gøre, men hvis det bliver noget shit, så tager jeg bare maskingeværet frem, og så går jeg bare mokke med det, og så er de færdige alle sammen. Easy. Dum digga digga ding digga ding ding bing digga bing digga ding. This is very interesting. Spørg for helvede. Ui! Lige engang, der ligger en handel heroppe, er det, hvad fanden? Er det en handelsmand, der går rundt, eller hvad? Det er det sgu. Nå, nice. Forladt ekspeditionsleje. Færdig nok. Godt, de ikke ser en skid. Jeg visiterer dem altså alle sammen, for jeg vil fandme gerne have, hvis de har nogen monies eller et eller andet, der er værdi, så er det meget rart lige at have. Lige at få det. Der er en hund hen et sted. Det skal lade være med det der, fordi det... I don't want that. Der ligger skin alle vejen her, det er meget nice. Så kan man så behøver jeg ikke gå ud og lede efter dem, så får jeg det bare her. Så kan jeg fremstille alt muligt on the fly her, hvis ikke engang fremstilling. Jeg kan lave en større pung eller en tung ammunitionstaske. Jeg tager sgu sådan en, og så kan jeg bare lave begge dele. Og det var så fint nok. Der ligger også skin. Jeg lige skal godt tage alle de her skinsteder her, fordi at, jo flere af dem jeg får, jo flere ting kan jeg bygge og sådan noget. Det kunne være nice. Eller se, hvor er den henne? Der er en... Der skulle være en skintaske her. Det må indikere, at der er en grotte eller et eller andet, medmindre den ligger deroppe i, selvfølgelig. Det gør den sgu da. Godt er det her, bare kigger lidt. Åh, hvor er det? En psykopat maskingevær. Det er ikke særlig godt. Det kan godt rende og hopkatte. Godt. Oh shit, den der fucking wingsuit, den er så provokerende, altså. Det burde være dobbelt space, man slår den til på eller andet. Det andet der, det er fandme sindssygt. Er der også slet ikke flere tilbage? Der er et telt her, kan man komme ind i det? Til at oberst beordrede de mænd til at drikke vandet fra de varme kilder. Jeg vidste, at der var noget ondt ved de kilder. Det må være derfor, at de slagtede hinanden. Det lyder sgu så hyggeligt, fordi de myrdede hinanden lidt der. Der er en kiste op også. Jeg skal altså lige loot det hele, fordi jeg gider... Altså, jo flere ting jeg får, jo flere ting kan jeg bygge.
flere våben på mig og sådan noget. Godt. Lad os se en gang. Generator, der er ikke nogen fjender her. Cutting the power should kill those jammers. I better get to work. One down, two to go. For satan! Det er derfor, jeg har den her gun. Ej! Ah! Åh, for satan i helvede. Ej! Det er ubehageligt, at det der jumpscare, der kommer til det fucking lortedyr, altså. Giv mig jeres skin. Ej, det også. Kom. Jeg skal bruge den. Jeg skal tage dig. Skal jeg fortælle dig. Godt. Der er et eller andet herovre, jeg kan tage. Hvad? Nå, det er bare skud. Det er meget rart lige at få reload en gang. Ja, yes, sådan der. Så er Papi Daddy jo ready. Kan vi udstyre nogle pile? Se en gang. Hej, nej, jeg har eksplosive pile nu. Jeg vil have der her ildpilene, de er bedre mod juggernauts og sådan noget, end de der eksplosive der. Så der kan bare sætte ild til dem, og så er det bare færdigt. Så brænder det bare op. Kom, lad os skride. Vi skal over til en anden. Og 700 meter derovre, mand. Shit, der er langt. Lige meget, gør det bare. We can do this. Åh, der er meget lort den. Ej, det må vi tage på den tidspunkt. Det gider jeg ikke. Nu skal jeg lige have det her med en, hvis jeg er overstået. Vi skal nok kunne klare sig alligevel med vores maskingevær. Der ligger også... Der er faktisk mange steder, der er loot her. Derinde er der også en masse loot. Det er sgu da nice. Vi skal helt derovre, men shit. Hello! Så. Done. This is Patrol 4 reporting in. Go ahead, Patrol 4. We've arrived at the crash site. The team here are all dead. Juggernaut. Så jeg vil foretrække at snige, men et alternativ er bare at tage maskingeværet og bare skyde alt, der bevæger sig. Der er en der. Juggernauten, han er pt. Bevæget sig væk. Bryder mig ikke rigtig om. Vi sniger os kraftigt med derhen da. Kommer jeg op, eller hvad? Løb det over, for fanden. Hvorfor er I her? Det er der, hvor tingene springer. Tingene springer i luften.
The intruder got away. Ja, det er sgu din almindelige face. Jeg må sidde og pille dem, ikke? Ja. Det siger, du kommer herop nu. Det lyder hyggeligt. Nej. Jeg ved, jamen for fanden. Joggy? I know you're up here. Oh, wow! Han kunne holde til... Okay, det er fordi jeg er vant til at have en maskingevær, der skader mere åbenbart. Så ham der Juggernauten der, han er ikke så nem lige at lege med. Okay, men så lad os skabe noget panik derinde, og måske tage deres alarm ud samtidig. Det kunne være super lækkert. Så den er derovre. Ham der, ham kan ikke lide. Oh, pro kill. Nej, du har ikke set mig. Pæs mig i røven. Jeg kan ikke se den sniper der. Dø for fanden. You can all burn! Ah. Det var jo nemt nok det her, ja. Lige have skiftet gun, plat, lækker. Snupper lige dine ting. Tak. Snupper lige dine ting, altså. Det lyder ikke godt, at gøre en bjørn. Eller et eller andet næste i hvert fald. Nå, tager vi det der. Åh, nu kan jeg lave noget her. Tænk engang, hvad kan vi bygge? Vi kan bygge et taske til kastegenstande. Nice.
Yes, hvad er vi? Oh, der kommer fjender, kan jeg se. Forlader den her, der er ikke noget at lave her. Godt. Nu fik vi basen på en lidt anden måde, end jeg havde ønsket, vi skulle gøre det. Den er slået fra. De skyder bare efter tilfældige ting. Okay, men så nu har vi taget alt det her. Jeg ved ikke, er der nogen værdifuldt egentlig her på kortet? Prøv lige en gang at zoome ind og se, er der noget her, vi mangler? Der ligger ikke sådan, der er nogen guns. Vi skrider. Easy. Bum-ba-ba-dang-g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 a-dang. 500 meter derhen, der. De ligger rimelig spredt, de her sataner her. Hvor går en handelsmand? Nå, du sidder der, hello. Ej, jeg gider sgu ikke andet med dig lige nu, du. Det lyder ikke så rart. Det hele, er det helt op på top med den der lille tinde der? Nice. Og finder det over. Ikke så rart. Det er ikke sådan, at det sniger sig ind på så store base som den anden der. Den var godt nok, den var lidt tændt større, end jeg havde forventet. Har en eller anden spooky fornemmelse med det her. Hvad er det der? Kan jeg fremstille noget igen? Jamen, vi glider lige så fint da. Valuhas alter ad. Her vil jeg ikke være. Hvad skal jeg her? Det er ikke et signalblokeringstårn, er det? Nej, jeg vil ikke ind i grotten igen! Fucking me. Du kan svække jætin ved at skyde den i hovedet eller med sprængstof. Du kan udføre en nedlægning af en svækket yeti bagfra. Nedlægningen forvolder kritisk skade. Eller bare tømme hele det her magasin i fjæs på den. Hello there, you fucker! Så tough mere var din lille bøse mand. Jeg flår dig kraftedeme. Hvad med dig, you? Er du færdig, hva? Bøsekal. Tak fordi I gad at kigge med. Hvis I vil se næste episode, vi er nødt til at gå derind, så må I sige til. Eller der kommer den, men så bare like eller gør et eller andet fjol, ikke? Kan I have det rigtig godt. Vi ses.